Hej, vi hedder Folkeklubben. Tag til Tønder, og her finder du nærværet. Festen. Galskab. Ja. Vi fandt på navnet på den måde, at den dag, hvor vi skulle spille vores første koncert, der manglede vi stadigvæk et navn. Og jeg havde lige været forbi et antikvariat og købt den første danske folkplade en aften i Folkeklubben. Ja, den viste han. Den viste du stolt. Den viste jeg stolt til Rasmus om morgenen der, så sagde jeg sådan, til med Cæsar, Per Dick og Paul Dissing, sagde jeg, vi kunne overveje Folkeklubben. Bare for i aften. Bare for i aften, for vi har ikke noget navn. Så sagde han, det er det. Jeg aldrig hørt noget lignende. Stændig vildt navn. Det var det bedste navn, du nogensinde har hørt. Og så sagde, folk og klub og ja. Folkeklub, og den er åben for alle og lukket, og det var fuldstændig. Jeg gik helt i selvsving. Og så sagde jeg sådan, så hedder vi det i aften, så finder vi noget bedre siden. Og nu har vi hængt på det lige siden. Hvad vi vil i samfundet? Underholden. Vi vil underholde, når vi tager og spiller. Altså, egentlig. Altså virkelig, vi vil skabe en fest, faktisk. Ikke? Så har vi så bare en parallel ambition om, at folk, når de så går fra dansegulvet, tager nogle historier og nogle perspektiver med, som rækker ud over festen. Og som også måske også rækker ud over den udebare sådan tosomhed og parforholdstingen, som jo har kørt især på popscenen i mange år og kørt fint. Så tror jeg, der er behov for nogle sange, som også på en eller anden måde afspejler den verden, som man jo synger i. Ikke? Danmarks mest turnerende trio, hvor mange koncerter så spiller vi? Altså hvis vi ikke synes, der er blevet solgt billetter nok, så kan vi godt finde på at gå ned på toget eller biblioteket eller et eller andet, og give en ekstra koncert. Og når du regner alt det der med sammen, ikke, så bliver det til sådan noget med 550 koncerter på 4 år. Og i år har vi spillet en forårsturné, som startede i Slesvig og sluttede 46 koncerter senere på Hirtshals Kro. Det var forårsturen. Som startede i januar. Som startede i januar og sluttede i maj. Og i maj, der startede festivalturen lidt før forårsturen sluttede. Og nu har vi en lille pause i september, hvorefter efterårsturnéen begynder. Og sådan har det bare kørt uafbrudt i 4 år. Og så har vi siden i mellemtiden fået flere børn. Og ja, så det er bare sådan livet, der drøner afsted. Det er skønt. Jamen, guldkantsturen, den kom jo af altså at have fulgt med i de store medier, som har en uvane med kunder og kredse om København. Og København er jo altså en meget lille del af et stort land, ikke? Og så tænkte vi, at det var på tide, at den der møgforkælede hovedstad fik en lille pause, og at resten af landet, som vi jo så havde opdaget igennem vores turvirke, ikke, fik den opmærksomhed, de fortjener. Fordi det er også derude i virkeligheden, at sådan fordybelsen, nærværet og fællesskabet og galskaben, den hersker. Og hvis man laver interessante sange, så skal man jo finde ind til de ting. Vi havde en ambition om at lave en Danmarks sang i hvert fald, og en Danmarks plade, og det var meget svært at indkredse, så derfor så er det blevet til 11 sange, ikke? 11 små bud, og der er alt fra selvmordsballader til sådan højt flyvende pop-folk-ballader, så det er sådan meget spredt fægtning, og det er en bred vifte af indtryk af et land, som er smukt. Det er større, end du troede. Det er godt for det. Der var vi dit hoved. Som vi søger. Den første gang, vi var på Tønder, der skulle vi jo spille 2 dage i træk. Den første dag var kl. 14, så vi lige husker. Ja, det er rigtigt. Og vi tænkte sådan, nah, det er en lidt tidlig session, men altså, det er første gang, vi er her. Lad os se, hvad der sker. Vi vidste, der var nogle fjerne slægtninge, der også ville komme på Tønder. Ja, så tænkte, der ville være nogle. Tag de første rækker. Ja. Og allerede under lydprøven, så kigger jeg så ud under teltduen og kan sådan set ikke se det sidste menneske, der står i kø ude foran. Altså, de to første koncerter på Tønder derovre, det var vendepunktet for Folkeklubben. Altså, vi kan ikke rigtig sådan, det, når vi kigger tilbage, så kan man ligesom se, hvornår skete der nogle ryg. Og det var det store ryg fra, vi gik fra at være fuldstændig mystisk, perifært undergrundsfænomen, som få raske mennesker har forholdt sig til at folk i hele landet kom og sagde, min nabo hørte der på Tønder, eller jeg hørte der på Tønder, og min onkel, og alle siger, og altså
det spredte sig simpelthen som ring i vandet, og det er jo flot egentlig, at... Og det siger meget om Tønder publikummet, fordi det er et publikum, der elsker musik, og som tager tilbage fra Tønder Festival og tager ud på det regionale spillested, eller tager ud i forsamlingshusene og støtter op omkring, støtter op omkring livemusik, fortæller om de gode bands, de har hørt, og lokker deres venner med. Så det var også på den måde, at det så kom til at betyde så meget for os, sådan hen ad vejen, at vi kunne se, at når man er ude at spille, så mødte vi altid nogen, som havde sagt, vi så jer på Tønder i sommer, og altså, så på den måde er det jo, har vi fået så meget ud af at spille her. Now